Emporio Technologies, markedets mest brugervenlige indkøbssystem. Med Emporio opsættes jeres indkøbspolitik direkte ind i systemet. Det betyder automatisk compliance hver gang der handles. Søg og sammenlign produkter fra alle jeres leverandører et sted. Læg alle varer i en kurv. Emporio opdeler og sender dem automatisk til hver leverandør. Få fuld adgang til alle jeres indkøbsdata. Analysere og rapportere på ESG og nøgleområder direkte via API. Emporio kan integreres med jeres ERP-system og sikre automatisk trepunktmatch i fakturabehandlingen for en mere effektiv og fejlfri proces. Vi hjælper med hele processen, fra dataindhentning og leverandør-onboarding til oplæring af jeres brugere. Med Emporio får I et smartere, hurtigere og mere gennemsigtigt indkøbssystem. Emporio sikrer, at I altid handler på jeres leverandøraftaler og giver jer det fulde overblik over indkøbsdata. Det betyder færre fejl, bedre beslutninger og store besparelser. Lad os vise dig, hvordan Emporio kan spare jer tid og penge. Book et uforpligtende møde.